Hej og velkommen til. Jeg vil lave en video igen, hvor jeg viser lidt af det, jeg har fået siden sidst. Så ja, lad os starte ud. Jeg havde to Super Nintendo'er. Jeg har så fundet den ene af dem frem, og så gjort den regionsfri. Sådan med en, så man kan disable sådan en lockout-chip der, hvad der begrænser den til, at man kører spil fra Europa eller fra USA eller hvad den er gang. Så og derudover så er der også en switch, hvad der gør, at jeg kan skifte mellem 50 og 60 Hz. Og jeg ved ikke, om man kan se det her. Der sidder sådan et par kontakter her. Så jeg skal lige have sat noget label på der, hvad der lige, så det står med lidt tekst. Så har jeg givet den noget maling, fordi det var en af dem, den var efterhånden blevet mere gul, end den var grå. Så den var lidt træls at kigge på. Derudover der har jeg porten her til cartridges. Det har jeg gjort større, så nu kan den køre med spil fra USA. De er en lidt anden format. Ja, det var det. Så den er jeg vældig glad ved. Så har jeg fået købt lidt ind til Super Nintendo. Og det er... altså der hvor det faktisk startede med mig og i forbindelse med spilkonsoller og sådan noget, det var faktisk på PlayStation 1, så det var faktisk forholdsvis sent i mit liv, jeg begyndte at nørde konsoller. Før var det PC-platformen i stedet for. Så det er egentlig meget sjovt at kigge lidt tilbage. Så måden jeg gør det på faktisk, når jeg køber ind til de ældre konsoller, end hvad jeg var vant til, det var for eksempel Super Nintendo. Den her, så, når jeg husker tilbage som barn, der har jeg kun spillet hen ved en kammerat fra klassen eller et eller andet. Det samme med den første Nintendo, så det er ikke noget jeg selv har haft, dengang jeg var barn. Der var det PC'en, og det var Commodore 64, som jeg også rodede med. Så, men så er det så smart, hvis man går ind på YouTube, så findes der sådan nogle videoer, hvor den lige gennemgår 100 spil på 10 minutter til forskellige platforme. Og i det her tilfælde, der var det så Super Nintendo, sådan 100 spil, 10 minutter. Så det vil så sige 6 sekunder per spil, cirka. Hvis der så noget, hvor man kan lynhurtigt spot, om det spil det er noget, der tiltaler en, eller det er noget, der er fuldstændig fjollet i forhold til, hvad man selv går op i. Og så er det ellers bare at sidde med en liste og så notere ned, hvad man synes, der kunne være interessant, så kan man gå hen og jagte den bagefter. I forbindelse med det, det er faktisk lige, hvor jeg har været i Tyskland en tur. Der fik jeg fat i Super Star Wars. Og det er en af grundene til, at jeg købte det. Det var faktisk primært, fordi at det er, hvis jeg kigger på det, det er sådan et spil fra USA til Super Nintendo. Så jeg skulle faktisk bruge et spil, hvad der er til at, når jeg skulle save ud i, eller dremle ud i den Super Nintendo. Og for at se, at det hele virkede og sådan noget. Og han havde, nede i den shop, hvor jeg var nede, han havde et par forskellige spil til Super Nintendo i US-format. Og der var nogen, der tiltalte mig, og nogen tiltalte mig. Det her var et af dem, der tiltalte mig, så kunne jeg lige så godt få et fornuftigt med. I samme tysker shop har jeg fået fat i Tintin i Tibet. Væk også gode minder. Lidt ærgerligt, at labelen den hedder Team i Tibet, men hvad kan man forvente af en fra Tyskland? Så ja, det er meget underholdende. Generelt, jeg kan godt lide Tintin-universet. Jeg synes bare, det her... Det er alligevel sådan lidt træls. Det er ikke som jeg husker det fra dengang, jeg har spillet det, da jeg var barn. Han med en kamera. Så jeg husker det som om, at det var mega fed stemning og sådan noget. Og når jeg så ser på det, sådan, hvad bliver det, 20 år senere, så virker det sådan lidt småt om de ting, der kan dræbe Tintin. Det får ham til at... Han er sådan lidt en pussy, på en eller anden måde. Altså, han dør af, at der er nogle børn, der løber ind i ham. Hvor fed en superhelt er det lige, hvis man siger det sådan. Men ellers, Tintin, det er generelt, det er spændende. Det er spændende, det er sådan lidt... Så har jeg fået fat i Killer Instinct med en meget dårlig label, men det gør ikke så meget, fordi jeg har ikke givet noget som helst på det her spil. Det er Scavenger, der igen har været god af sig, kan man sige. Han er sgu en flink karl, når det kommer til sådan noget. Og jeg har fået det kvitterfrit af ham. Ingen gang Porto, han
har jeg skulle betale for, så tak, scavenger. Du er sgu en herlig karl. Og så videre til noget, jeg har fået ned fra Tyskland af. Pitfall. Det er også sådan et 2D-platformer. Egentlig også meget underholdende op og lækker grafik egentlig. Så det er helt klart noget, der er sjovt at sidde nok. Jeg har også været glad af det. Og Aladdin. Ja, altså Aladdin, det er jo også sådan noget 2D, som man er vant til. Og det er meget underholdende. Det er jeg har ikke givet det så meget en chance endnu, men jeg har lige sat og nørdet de første par baner igen, og det er meget underholdende. Jeg synes ikke, det tiltaler mig så meget igen, men altså det er sådan et godt middelmådigt spil, kan man sige. Og så det her, der skal lige siges, de andre dage, jeg købte dem, der var på jeg var på weekend med min forlovede, og så jeg snuppede min Super Nintendo der med til hotelværelset, så når hun læste i en bog eller i et blad, eller hvad hun havde gang i, så kunne jeg altid lige slutte den til, og så sidde og nørde lidt. Og det var, jeg fik en del, eller ikke en del tid, det lyder så åndssvagt. Jeg fik da brugt et par timer på det. Super Goals and Ghosts. Føj, hvor er det svært, synes jeg. Altså, jeg synes, det er mega fedt på en eller anden måde, men samtidig... Ja, der er nogle, man kan godt blive frustreret over spillet, lad mig sige det sådan. Fordi du skal måske sidde og spille flere minutter, og så er der en eller anden tåbelig kløft, du falder ned i. Og så er der bare... Der er ikke noget at gøre, så er det bare... Rinse repeat. Altså, du kan blive ved. Og det er... Det gør bare, at du kan sidde og tærpe det igen og igen. Og... altså, jeg kan godt lide sværhedsgraden i det. Jeg kan godt lide... hvad skal man sige? Hvordan det er skillbaseret. Men jeg bryder mig måske ikke sådan sønderligt meget om... checkpointsene der i. Fordi det, i længden det bliver sådan lidt træls at skulle sidde og spille det samme igen og igen. Men ja, alt i alt et udmærket spil. Åh ja, det virker også mindre det her. Mario Paint fandt jeg også dernede sådan i komplet med musemod og mus og spil til og sådan noget. Kassen er dog på tysk. Men altså, der er også nogle af de kasser der, de er også på tyske. Men altså, det gør mig ikke så meget. Jeg kan fint forstå tysk. Jeg er jo nede fra grænselandet, kan man sige. Men ja, det er jeg også veldig glad med. Det er sjovt. Det spilte jeg også med en kammerat. Jeg sad faktisk også med dem, så sad vi og nørdede det der, hvor man kan lave sådan en sang i det. Altså en melodi, ikke en sang. Så det var helt perfekt. Så har jeg fået færdig sådan en scoremaster. Den så jeg også ned med en chok, og så tænkte jeg, den skal jeg fandme have. Altså, jeg har lige været i gang med sådan lidt arcade-projekt i forbindelse med Neo Geo-maskinerne. Og så tænkte jeg, da jeg så den her, så var det bare sådan, den må jeg hellere få færdig. Et arcade-stik til en Super Nintendo. Så, og det er jo med turbo hele svineriet. Så det er jo rigtig godt. Så skal vi se, hvad vi ellers har. Så har jeg fået købt lidt ind til noget håndholdt noget. Ja, jeg kan starte med den her. Wireland. Den fik jeg også fra Scavenger. Han satte faktisk sammen med Killerinstinct. Og ja, det er også sådan lidt vandsiret nærmest, eller det er nok nærmere solblændet label. Men ja, tak skal du have, Scavenger. Det var sgu søndere. Med forbindelse med, at vi var en tur over grænsen, så fik jeg købt Metal Gear. Portable Ops. Og ja, Metal Gear-serien, det er jo, jeg husker den mest fra PlayStation 1-dagene. Det er der, jeg har sat alive, men... Og, jamen, det er en af de serier, hvor jeg, når jeg finder noget til det, så til et fornuftigt pris, vel at mærke, så køber jeg det lige ind. Så den vil jeg gerne have. Og så Hollywood Crimes til 3DS'eren. Det var sådan et tilbud ved Elgiganten på 25 kroner eller 19 kroner, eller sådan inklusiv fragt, så den måtte jeg hellere lige have. Så fik jeg lidt til Nintendo 64'eren. Jeg købte faktisk, det var af min bror, der købte jeg en, han havde sådan en stående, og han ville bare, men han gad ikke.
Han samler ikke på skidtet, så det var sådan noget, han så det nærmest som noget, der bare skulle på forbrændingen, eller gives væk, eller sælges, eller hvad. Så det endte med, at jeg gav ham en 100-lap for hele skidtet, så det var fint. Så fik jeg en Nintendo, en mere til skabet, så det er jo fantastisk. Hvis der er nogen af jer, der mangler en Nintendo 64, så skriv eller et eller andet, jeg har et par stykker stående, så kan vi da finde ud af et eller andet der. Ja, og det var det primært, det var jeg gerne ville have af de spil, der var til. Der var fem spil med. Det var Wave Race 64. Det husker jeg også fra de gamle dage. Min kammerat fra skolen dengang, han havde en Nintendo 64, hvor jeg havde en PlayStation. Og vi sad så inde ved ham, og så spillede Wave Race. Det var helt fantastisk. Så jeg er glad for, at det er i min lille samling nu. Og så foruden det, der hørte der så... der var fem spil i den pakke der. Og der var seks spil. Jeg tror ikke, at dem havde jeg i forvejen. Nå, det er også lige meget. Men der var i hvert fald et par nye her, hvad jeg havde. Og det er ikke, fordi de siger mig noget, men de fulgte bare med. Så det er jo fornemt. Knife Edge. Wii Rally. Noget fodbold her, der. Og Pro 98 Basketball. Og så fulgte også sådan en her med. Det er sådan noget uoriginalt, noget henholdsvis Rumble Pack og Memory Card bygget ind i sammen. Så den er da også meget underholdende lige her. Så går vi over til noget PlayStation 2. Og det fandt jeg ude i nærheden af, hvor vi boede. Der var lige et loppemarked, eller det var sådan noget julemarked, hvor jeg var nede sammen med den lille familie, og de kiggede på alle mulige nissemænd eller julepind eller noget. Men så fandt jeg, han stod og solgte noget PlayStation 2, og så så jeg lige Metal Gear Solid 3, og den manglede, jeg havde de to toer. Og så 3'eren, den tænkte jeg, haps, den så bare lige med. Og så fik jeg den sammen med Seifenfelder og et Worms-spil for en 50'er, så det var til at have med at gøre. Det var egentlig den her, jeg gik. Dem her, det var bare sådan, ja, bonus. Men når de alligevel er der, så kan man lidt godt tage dem af jer. Men den er jeg glad ved. Og et par andre, hvad jeg også fik til noget tilsvarende loppemarked. Sniper Elite. Det, jeg husker det, for hvad bliver det? Det må være en 7 år siden eller sådan noget, lige omkring hvor det udkom. 6 år siden måske. Jeg ville så gerne have det, men dengang der var det sådan 400 kroner spil eller sådan noget. Og det havde jeg sgu ikke råd til, men jeg kan huske, jeg stod og sådan kiggede, og det ville jeg gerne have. Jeg elsker FPS-spil, og det var sådan noget, hvor man skulle tage hensyn til vindhastighed og højde på kuglen, når den fløj over afstand, at den lige dalede en smule og sådan noget. Så det er sjovt, at jeg får det i sammenhængen. Forsvaren lige Star Wars. Og det her, Return to Castle Wolfenstein, det er et spil, hvad jeg har spillet igennem mere end en gang til PC. Det er jo fantastisk, det her spil. Det er, og det også i forhold til, at jeg spillede Enemy Territory i Clan, så er det bare sådan et must-have for mig på en måde. Og så Knight Rider 2. Jamen, jeg købte det egentlig bare, fordi jeg så det. Knight Rider, David Hasselhoff. Med bilen, der kunne snakke, det er fantastisk. Kan man så få det til et spil, eller som spil, så bliver det jo bare dobbelt fantastisk, jo. Og ja. Så fandt jeg sådan en pakke, jeg fik den for en 10'er, og det var med dansemodder hele lortet. Så det var jo sjovt, og var den i æsk og det hele. Det er altid sjovt med sådan en pakker. Sådan nogle, hvor du får noget hardware med til spil, det er helt sjovt. Og så specielt når det er til 10 kroner. Så, yes. I Tyskland der fik jeg også fat i Fahrenheit, den der åbenbart også har skabt Heavy Rain til PS3 og lavet det her. Og jeg har længe gerne vil have det, men om jeg fandt det til PS2 eller Xbox, jeg har sådan set været ligeglad. Men nu fandt jeg det, og det har været et af de spil, der er på den der liste over, at spil man finder til en fornuftig pris, så køber man. Så det er på den der, hvad skal man sige, sådan to-do-list. Og yes, den er jeg glad for, at
fik købt. Portal 2 til Xbox 360. Hvad kostede den? 25 kroner, tror jeg. I Elgigap, inklusive Portal. Og jeg har det til PS3'eren. Det tror jeg faktisk, jeg gav 250 kroner, da det kom. Men det er fandme også et godt spil. Så jeg tænkte, det skal jeg have, fordi jeg er nødt at spille igennem til PS3. Og det har jeg brugt en del tid på, også bare at håndte alle de trophies og sådan noget. Så jeg købte til det her, sådan at jeg kunne gå i gang med at få oplevelsen en gang til. Men også for at luske nogle flere achievements til mig. Så det har været rigtig godt. Så fik jeg også købt Dungeon Siege 3. Jeg husker Dungeon Siege 1 og Dungeon Siege 2 til PC, som var nogle super fede spil, hvor der har jeg været rigtig godt underholdt. Etteren spilte jeg igennem i singleplayer og multiplayer til noget LAN party for, ja, hvad bliver det, 10 år siden eller sådan noget. Toeren den spilte jeg vel for en 5 år siden. Og så det her med det, ja, treeren. Hvis man kunne lide Dungeon Siege 1 og 2, så er det ikke et betydning, at du kan lide 3'eren. Der er nogle ting, der er i. Jeg synes, det er lige lineært nok. Der er, altså selv byen, det er nærmest som at køre igennem en lille by ude på landet. Der er kun én vej igennem, så en by er faktisk bare en vej, og det er sådan lidt. Det er ikke nogen rigtig by. Det er meget, meget begrænset. Der er ikke særlig meget, man kan ikke fare vildt i hvert fald, det er helt sikkert. Så fik jeg fat i Samurai Showdown Zen. Hvis man lige kigger der. SNK Playmore. Det er det, de spiller, jeg gerne vil have, bare fordi det er SNK. Og i forbindelse med min Neo Geo MVS, der har jeg det første Samurai Showdown. Så det var sådan lidt sjovt at lige få fat i det her. Så det er ikke, at jeg kommer til at sidde nørd. Det er det sgu ikke. Men jeg vil gerne have det. Bare for at have det. Giv ro i sjælen. Så fik jeg købt sådan en triple pack. Den kan anbefales, by the way. Specielt Limbo, dansk produceret spil. Rigtig. Det er simpelthen noget rigtig godt 2D puzzle platform. Jamen det er så dystert og så mørkt, og jamen, det er helt fantastisk. Det har sin helt egen stil på en eller anden måde. Det er rigtig spændende. Og hvis man har spillet Elastomania, eller Across, som det hed inden Elastomania, mener jeg, det hed etteren og toeren. Men hvis mange kender Elastomania, og hvis man kan lide det, så vil man sikkert også kunne lide Trials på det. Jamen det er 100% skillbaseret. Det er et af de spil, ligesom Quakescene, hvor det er skillbaseret. Det er ikke sådan noget held, hvordan du lige lander og sådan noget. Der er super gode controls i, og hvis du kører galt eller et eller andet, så er det 100% din egen fejl. Det er ikke fordi, at der lige tilfældigvis skete et eller andet i spil, hvad du ikke lige kunne tage stilling til eller noget. Og det kan jeg godt lide. Jeg mangler stadigvæk den sidste bane på Extreme og gennemføre den, men den er satme svær. Så nu må vi se, om jeg nogensinde kommer igennem den. Ingen ved det. Ingen gang mig selv. Og det sidste spil, der er på, det er Explosion Man. Jeg har lige spillet et par levels igennem, det siger ikke mig så meget. Men det virker sådan lidt gakket i det. Men i hvert fald Trials og Limbo, det er super. Så fik jeg fat i Rayman Origins Collector's Edition. Og det, jeg har lavet sådan en unboxing video af det, hvor jeg ikke rigtig kunne få den åbnet, så det var jo hyggeligt. Men det er også ganske udmærket. Det kan anbefales, specielt hvis man får det til en billig penge. Også rigtig godt 2D-platformer. Jeg synes, det virker meget stort i det. Men levelsene, de er underholdende. Det er godt skruet sammen. Så det er også udmærket. Jeg tror, jeg er halvvejs igennem det eller sådan noget. Men jeg har kørt lidt død i det. Men altså, det er ikke fordi spillet er dårligt, men nogle gange kører man bare død i et spil. Så fik jeg købt WarioWare. Det var også sådan lidt, hvad de havde i Elgiganten for 19 kroner inklusive fragt, tror jeg. Lidt ærgerligt, at det er sådan noget Nintendo Selected, ligesom man kender fra PlayStation, hvor det er Platinum, og Xbox, hvor det er Classic, og hvad det er. Altså, at det ikke er sådan, hvad skal man sige,
den originale version af spillet, men sådan en genudgivelse-agtig. Det er lidt ærgerligt, fordi at, det kunne være lidt fedt at have den anden i stedet for. Men jeg er glad ved det alligevel, specielt til prisen. Deus Ex, det nye af dem. Og det var igen også sådan et af de billige tilbud fra Elgiganten, så det er fedt at have det også, bare for at have det. Jeg har et under toeren, så det er lidt super lige at have treeren også. Og så den her. Til MVS'eren. Den er super glad for, fik jeg også købt den fra en god ende på Playwright. Metal Slug X. Så har man lige lidt til sin CMVS'er. Noget rigtig godt med at spille. Fik den nørdet igennem sammen med min gamle kammerat her for, hvad er det, 2 uger siden eller sådan noget. Det er rigtig underholdende. Lidt ærgerligt med lidt slowdowns i to. Når man spiller to player, der er et par baner, hvor der er nogle slowdowns i. Men altså, alt i alt, super fed oplevelse. Det er rigtig godt at sidde og nørde det. Så jamen, det var alt, hvad jeg havde. Så tak fordi I kiggede med.